I dag i Sommer Summarum, der var der jo OL-dag, og som I sikkert så, så havde vi en helt speciel disciplin, som vi kaldte for romkuglestød. Og den konkurrence, eller den lille disciplin, det er faktisk ikke os selv, der har fundet på den. Det er hende her. Hun hedder Mathilde, og hun har skrevet en mail til os, så nu vil jeg lige læse op, hvad hun har skrevet. Kære Sommer Summarum, jeg har fundet på en konkurrence. Disciplinen hedder romkuglestød. Man skal være fire personer, to på to hold. Der er en, der skal stå med ryggen til den anden, og så skal personen, der står med ryggen til, kaste romkugler. Den anden person skal gribe dem med nogle store underbukser. Vi tager tid på 1 minut. Dem, der har fået flest romkugler i underbukserne, vinder. Hilsen Mathilde på 9 år fra Ballerup. Og det er altså Mathilde, der har fundet på den her konkurrence, og det belønner vi naturligvis her i Sommer Summarum med en t-shirt. Så tusind tak for den rigtig gode konkurrence i dag. Man kan jo også spille det her derhjemme, hvis man har lyst til det. Gå op i mors klædeskab, finde nogle store mamelukker, nogle store underbukser, man kan bruge. Gå ud i haven, køb nogle romkugler, og så kan man altså bare prøve sin egen version af romkuglestød. Har du en god idé, så gå ind på dr.dk/sommer og send den til os, ligesom Mathilde gjorde.